Ja, Vingård, hvad er det, du har inviteret? Jeg har inviteret dig til et brætspil her. Det er netop ankommet i shoppen. Det handler egentlig om, at man kan få samlet den bedste startelver. Bup. Når kampen er flot i dag. Ja, og spillet handler om FC København. Korrekt. Så måske meget historie, vi to vi kan. Ja, vi ser, hvor langt vi kan huske. Så nu skal vi have uddelt nogle kort. Yngste mand starter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så skal jeg have et spørgsmål af dig, Hjalte. Hvilket årstal blev FC Københavns merchandisebutiks navn ændret til Supershoppen? 98, 2000 eller 2002? Det gjorde den i 2002. Det var så forkert. Det var den svage punkt, så. Ja. Den tidligere FCK-spiller fik sin officielle debut for FC København mod Brøndby i 2006 i en Royal League-kamp. Han nåede i alt 215 kampe og scorede 29 mål i sin tid for FC København. Hvem er denne spiller? Han scorede mange. 29 mål. Det er Tipper Hodkins. Det er rigtigt. Der står faktisk med ryg nummer 13, men det kunne jeg ikke give dig. Ej, så havde du gættet den. Ja. 1, 2, 3, 4. Hvilken tidligere FCK-spiller havde øgenavnet Lille Børge? Michael Johansen. Så er det Martin. Det var Martin. Det var nemlig Martin. Ja. Og 50-50? Ja, det var det lidt. 2, 3, 4, 5, 6. Jeg følger efter dig. Uros Matic fik ryg nummer 8 efter Thomas Delaney, da han kom til FC København. Men hvilket rygnummer spillede han med i sin officielle debut mod Ludogorets i Europa League? Havde han nummer 8? Havde han nummer 18? Eller havde han nummer 88? Og det er sådan trickspørgsmål, vi også kører lige pludselig. Han havde nummer 18. Han havde nummer 8. Han havde nummer 88. 1, 2, 3, 4, 5. FC København mødte FCM på udebane den 12. maj 2019. Jonas Vind og Mohamed Darami blev den yngste angrebsduo nogensinde i en startopstilling i FC København. Hvor mange dage var de til sammen i denne kamp? Var de 12.673 dage gamle? Var de 13.673 dage gamle? Eller var de 14.673 dage gamle? B. Ja. Det er fuldstændig korrekt. Så må jeg slå igen, jo. Godt gættet. Sådan. Ja, det blev sgu lidt et gæt. Yes. FC København satte i 21-22 9 rekord i 3F Superliga for det højeste tilskuersnit på hjemmebane. Hvad lød dette tilskuersnit på? 22.262, 23.262 eller 24.262? Det må blive 24.262. Ja, det er også rigtigt. Yes, så kører vi. 1, 2, 3, 4, 5. FC Københavns målmand i 22, Camille Cavada, kunne i sæsonen 21-22 sætte ny rekord i Superligaen i perioden 1992-2002. Med flest minutter uden at lukke mål ind. Hvor mange minutter i træk blev det til? Det er jo dem, jeg er du bedste jo. 675 minutter, 678 minutter eller 704 minutter. Det bliver fem... Det er et. Nej, det er nummer 3, 704 minutter. Nå, men det er da rart at høre, du også kan gøre forkert. 1, 2, 3. Så er der duel. Ja, Haukon Haraldsson scorede det første vigtige mål i mesterskabskampen mod AaB på hjemmebane søndag den 22. maj i 2022. I hvilket minut scorede han dette mål? Vil du have nogle hjælp? Ja, kom bare. Kan du? Okay. 5, 8 eller 11? Jeg siger... Du har været derinde. Ja, det har jeg helt sikkert. Ja. Jeg kan godt huske, det var i starten. 8. Det er godt gættet. Ja. Men det er rigtig godt gættet. Sådan. Ja. Så du vinder spillerkort. Så du må jeg slå igen. 1, 2, 3. Hvilken FCK-spiller var anfører for FC København i sæsonen 4 og 5? Tobias Linderoth, Bo Svensson eller Michael Gravgaard? Bo Svensson. Det er korrekt. Sådan. Ja, ja. Det kan jeg da huske. Det kan du da huske. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er jeg oppe på siden igen, ja. Tak. Hvilken FCK-spiller var anfører for FC København i sæsonen 5-6? Nu har du lige fået 4-5. Så nu får du. Ja. Albæk, Gravgaard eller Tobias Linderoth? Jamen, på den sæson var der også så mange forskellige anfører. Åh! Oh. Det var Linderoth. Det er rigtigt. Ja. Jeg skal have løg med dig. Ja, ja, selvfølgelig. Det der stikker af. Ja. En fodbold. Fodbold? Ja. Hvor mange gange har FC København slået Brøndby? Mange. I ligaen. På hjemmebane. En gang, to gange eller tre gange. Med cifrene 4-0. En gang. Mm. Er det rigtigt? Mm. Ligesom lavet to. Lavet to. Det forår, han var rigtigt. Var. Ja, der kan alt ske, har jeg læst mig frem til. Ja. Noget med der er noget med, at du har fået frataget alle dine kort.
det er nok din eneste chance. FC København er stadig i top 3. FC København har rykket 2 pladser ned i ligatabellen efter weekendens spillerunde. Rykket 2 pladser tilbage. Den kategori, du lander på, skal du have et spørgsmål fra. Svarer du rigtigt, vinder du et valgfrit spillerkort. Der står du skal rykke 2 pladser tilbage. Tilbage. Ja, og så skal du have et spørgsmål. 10. Ja. Og så står der nederst, der står turen går videre. Rooney er den yngste FCK-spiller nogensinde. Der har været kamp for FC København i perioden 92-21. Og hvor gammel var han, da han slog rekorden som yngste spiller nogensinde? Var han 16 år og 6 dage? Var han 16 år og 55 dage? Eller var han 16 år og 108 dage? 16 år og 6 dage. Ja, det er simpelthen for nemt. Det er lige det er et år siden, stort set. Ja. Du slår igen. Nej, nu stod der, at turen går videre. Nå, der var du heldig. Ja, du redder var. Martin Vingård redder var. Hvor mange gange har FC København stået Brøndby Ligaen på hjemmebane med cifrene 3-1 i perioden 92-21? 5 gange, 7 gange eller 9 gange? 5 gange. Det var 7 gange. Du er blevet kold. Ja. Der er siddet ude på bænken for længe. Ja. Fint. Kold helt længe. Kan vi få... Du zoomer bare herfra. Så er der noget med, en startelver, når kampen er slået af. Vi starter med træneren. Ja. El Jefe. Roy Hodgson, Hans Bakke, der taber jeg også på cheftræner. Sådan. 1,88 har Roy. 1,89. Og jeg kører Hans Bakke 1,97. Du spiller 4-4-2. Jeg skal så finde en 4-3-3. Nej, et hold jeg har, mand. Nøj. String om, at jeg har fået som keeper. Ja, det er ikke tosset, det må jeg bare sige. Dommen er indtil videre. Det her kan blive et rigtig, rigtig godt spil. Ja, man skal jo lige lære det. Ja, der skal jeg øve mig lidt mere. Men jeg tror på, at jeg kan udvikle mig i det her spil her. Jamen, så skal du vælge, så vælger du en af kategorierne, og så skal du være sikker på, at du kan vinde den kategori. Okay, det satser på kampe. Det er vildt. Kampe? Ja, der taber du suverænt. Det er godt, du vælger point per kamp. Palle Pind, han står altså 68 kampe og har trofæ også. Du har så vundet i 4 ud af 5 kategorier her. Ja. Okay. Nå, tillykke. Velkommen på tavlen, Martin Vingård. Tak skal du have, Jelle. Ja. Så vælger så du. Så vælger jeg. Ja. Forsvar. Du skal være lidt strategisk her, men jeg starter med venstre bak. Point per kamp. 2,11. Oscar Wendt. Han spiller flere kampe, end han trænede. Men han har vundet en pokal. Og Sylvie Ottesen. Kan jeg så vælge nu, hvilken stopper jeg vil have nu? Eller er det venstre stopper? Og han, du vælger bare venstre stopper, og han har et pointsnit på 1,86. En ordentlig hakker af en midtstopper. Michael Gravgaard her. Sæsonen 06-07. 2,02 i point per gang. Og han leverer faktisk igen i den næste sæson også, 7-8. Og der tænker jeg, at 12 clean sheet i den sæson, det er nok. Det er det ikke, fordi ham, der tog over for ham, han laver 17 clean sheet. Mathias Sanka. Ja, det er jo det største. Jeg kan sige, at jeg er så tabt i alt. Ja. Yes. Vi tager den næste. Det var her, han startede. William Kvist. Og han har et pointsnit på 1,98, men det er ikke det. Det er antal spillede kampe, og det er 55. Men der er 55 kampe på en sæson. Den bliver svær at slå. Det er ikke nogen midtbane. William Kvist var der mere forspiller, end han var offensiv. Ja, men det er jeg helt enig med dig i. Ja. Det er helt enig med dig. Men han kan jo ikke spille, når du har en forspiller derovre. Hans Bakke tror jeg næsten giver ham debut som højre bakke, faktisk. Måske den bedste højre bakke, der har været i Dunes historie. Men William vinder den her alligevel. Ja, den vælger William på midtbanen. Ja? Ja. Jeg kalder bare på den her også. Der må være nogen her, der går ind og siger, at det er forkert. Overdommer. Ja. Sæson 01-02. Flot central midt. Jeg går med antal sejre på en sæson. 24 styk. Christian Poulsen. Hvad er han af snit? 2,02. Okay. Har du troet dig selv? Nej. Året inden. Året inden. Så den vinder du på. Men prøv at se hans snit. 22. Jamen, jeg spiller så også kun 15 kampe. Ja. 9 sejre. Jeg var faktisk lige ved at sætte nederlag. Fordi jeg tænker, 6 nederlag på 41 kampe, det er der ikke, det er så, men... Ja, det var jo... Sådan er det. Den vil jeg så også. Nå, så er der noget guldkort her. Ja, tak. Au. Ja. Men det er også mærkeligt, at det her kort ikke er guldkort. Hvis ikke at det her det er nok til at vinde, så er det fuldstændig vanvittigt. 2,39 point per kamp. Ja, det er voldsomt. William har 2,1, men i 425 kampe.
Karl Seger. Karl Seger. Burde egentlig også være en legendegruppespil. Ja. Hvem ved? Hvor mange kampe har han? 21, 22. 18 kampe, 13 sejre, ja. Et nederlag. Et mål. Så det må man bare sige. Det er flot. Ja. Det er flot. Han joker. Meget, meget sjov mand. Meget, meget sjov mand. 18 mål, Cesar Santin. 10-11 sæsonen. Jamen, han har flot 0. 0. Pimpong. Ja. Han vinder til gengæld for underholdning og alt sådan noget der. Og den er ikke på her. Meget, meget dejlig menneske. 22 kampe, 13 sejre, 5 nederlag, 0 mål. Ja, Cesar. Ja. Også et dejligt menneske. Også et dejligt menneske. Som jeg sender de varmeste tanker til i øjeblikket. Ja. Men han redder mig selvfølgelig med 18 mål. Ja. Nå, du kører en steam i øjeblikket, ej, Martin Vingård. Det er et godt hold, jeg har. Jeg tror, det var sæsonen 18-19. Han har også flot snit ham. Nøj, han har lavet mange mål. Han har ikke tabt mange gange. Han har også lavet 17 mål. Ligesom Jonas Vind. Han har så lavet 118 mål. og du trækker så Dam-Dam. Dam-Dam. Ja. Flot. 217 kampe. 134 sejre og et snit på 2,3. 118 mål. Det er ikke så dårligt. Tak for spillet. Selv tak. Mange gode kampe. Mange fede oplevelser. Køb. Over til julegave. I shoppen.